Jeg hedder Rasmus og er en af idémændene bag Basic & More. Basic & More opstod ved, at vi følte, der var et hul i markedet for et nyt retail-koncept. Vi gerne ville op i de rester, der lå rundt omkring på de forskellige fabrikker. Eller firmaer for den sags skyld. Nu kommer vi selv og har arbejdet i nogle store firmaer. Og der var altid rester. Men de rester bliver sjældent behandlet særlig godt. Nogle gange bliver de smidt ud, nogle gange bliver de brændt. Nogle gange står de bare i et hjørne i en lagerhal, og man har glemt dem, og de står der i 4-5 år. Og det er det, vi gerne vil prøve at gøre op med. Vi kalder ikke det bæredygtighed. Vi kalder det, at vi går ud og afhjælper nogen med et problem. Og til gengæld tilbyder vi det til forbrugerne til en 1/5 af prisen. Vi var jo ikke tilfredse med det betalingsmodul, som vi havde. 1. Det var dyrt. 2. Der var ingen service. 3. Der var ingen tilgængelighed. Nu er vi skiftet til PintoPay. Nu er det jo ikke specifikt mig, der sidder med det. Det er en gut, der hedder Mathias. Og selvfølgelig har jeg spurgt Mathias, hvad så? Hvor mange problemer har vi så haft med PintoPay? Og det spørger jeg om hver uge. Og det er 0. Alle betalingerne kører igennem. Der er service, og der er tilgængelighed. Det at være iværksætter, der måler man jo nogle gange til en succes. Den kan være meget, meget hårfin. Men jeg plejer altid at sige, når det er virkelig hårdt, og det har det været de første 1,5 år, så plejer jeg altid, når vi har haft en dårlig dag, eller der er røget en palle på gulvet nede på lageret, så kører jeg dagen efter ud i en butik, og så går jeg ud, og så møder jeg vores kunder. Og så ser jeg mange kunder, der kommer ind, og jeg ser, hvordan de smiler. Og så tager jeg hjem igen og siger, det skal kraftedeme nok gå det her. Hvor jeg dagen før er kørt nede fra hovedkontoret og siger, fuck, det går ikke det her. Det kommer simpelthen ikke til at gå. Men så kører jeg ud i butikken, så ser jeg kunderne, og så tænker jeg, det skal sgu nok gå.